Ja, altså i starten kunne jeg slet ikke lide første D. Never say never. Yeah, yeah, never, never. Troede aldrig, at jeg ville kunne lide jer. Jeg synes faktisk bare, at I var sær. Men jeg skulle hurtigt lære, at jeg tog fejl, da jeg fandt ud af, at Maria skulle sejle og dykke. Først en kurs skulle til Sydafrika. Jeg synes vi var noget lort. Statistisk set var vi klar, men sådan gik det ikke. Karsten prøvede at hjælpe os. Han kunne ikke. Carpe diem, han prøvede os. And we're nice. Snakker, hun drikker iskaffe. Frederik snakker om øl. Belgisk øl, belgisk øl, belgisk øl, belgisk øl, øl, øl. Hvordan sidder vi? Hvordan sidder vi i? Vi sidder dreng og pige. Hvordan sidder vi i? Vi sidder dreng og pige. Vores dramapiger, de er bare de bedste. Men de er rigtig gode til at pjekke. Fra idræt. Askers computerskærm, den har det ikke godt. Og han er slut og filme, før hun skal. Først en kurs skulle til Sydafrika. Ida synes vi var noget lort. Statistisk set var vi klar, men sådan gik det ikke. Karsten prøvede at hjælpe os. Han kunne ikke. Carpe diem, han prøvede. And we're nice. Lus madpakke, den er stor. Monster må han ikke drikke for sin mor. Han må ikke, han må ikke, han må ikke, han må ikke, han må ikke drikke monster. Klar. Gæt hvem? Kort god. Er I klar første D? Det håber vi. Er I klar? Det håber vi. Nå. Jean Louis' smil, mor og kaptajn Louis og Mikkel, hvor de pjekker nok. Marianne kunne ikke blive væk, hun spiste dem nok. Men hun gav os jo incitament. Janne knækker stolen, han siger slap helt af. Augustin og Chris, så er der no going back. Vi har mistet en del, som ikke vil os mere. Som curly, ram, chili og star. Vi har også fået nye, og ja, vi er flyvende. Da Stefan kom ind, sagde han, hej, jeg skal gå her. Så hun blev helt forvirret og skreg og sagde, det står der ikke på papiret. Bjarnes move er for dejligt. Lær os det. Første dag skal vi gå på skolen. Lidt akavet. Nu har vi læseferie. Første del vil blive savnet. Første del, første del, første del, første del, første del bliver savnet. Bjarnes move er for dejligt. Lær os det. Første dag skulle vi sove på skolen. Lidt akavet. Nu har vi læseferie. Første del bliver savnet. Første del, første del, første del, første del, første del bliver savnet. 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 Karsten. Første del bliver savnet. Linda. Første del bliver savnet. Drikker kun i kongen sol. Det ramte. Nej.